Velkommen til Safco Doors Showroom. Vi har samlet et stort udvalg af alle de døre, vi kan tilbyde. Her kan du komme op, se, mærke og få rådgivning omkring mange af vores døre. Her i showroomet har vi alt fra helt almindelige standarddøre. Vi har branddøre, vi har lyddøre, vi har ståldøre, vi har glas alu. Entrédøre gør vi rigtig meget i. Vi tilbyder helt fra traditionelle 30 minutters branddøre i helt glat udførsel op til branddøre med fyldninger og superflot udførsel som disse her. Kan vi friste med designdøre, så har vi også højdøre, karmfremspring, skjulte hængsler, magnetlås, overblokke. Universet inden for skydedøre er rigtig stort. Eksempelvis har vi jo traditionelle indbygningsskydedøre, vores mere designagtige skydedøre med skjulte beslag, så det fremstår mere som et slags møbel. Og her har vi vores elektriske skydedørskinner. Fås med træ og med glas, og alt kan styres med et tryk på din telefon. Herover kan vi tilbyde store glasskydedøre og være med en rumdeler. Her får du ikke bare et produkt. Her får du god rådgivning, så du træffer det rigtige valg. Uanset om du er håndværker, arkitekt, entreprenør eller privat, så er du velkommen. Book en tid, og så viser vi dig rundt.